Hej Elle. Du har deltaget i mit vredehåndteringskursus over telefonen. Og du har sagt, at du godt kunne tænke dig at fortælle om, hvad det er, at du har fået ud af det. Så hvad var det, der i første omgang fik dig til at ville deltage i et vredehåndteringskursus? Jamen det var simpelthen, fordi jeg fandt ud af, at jeg var ikke god til at udtrykke mine følelser, og jeg blev hurtigt vred, men vendte vreden indad. Så kom tit til at være lidt for hård i min mund, og kom til at sige en masse ting, jeg egentlig fortrød bagefter, og det kommer man ligesom ikke nogen steder med. Så det synes jeg, det gav mig et kæmpe stort bagslag. Okay. Så det havde jeg lyst til at få gjort noget ved. Godt. Og hvad tænker du så sådan, hvad tænker du undervejs i kurset? Hvordan oplevede du kurset? Det er okay at være vred, og det er bare en følelse, men kunsten er ligesom, at jeg har lært, hvordan jeg skal håndtere den på en hensigtsmæssig måde. Ja, glimrende. Og hvad kan du så mærke her bagefter? Kan du mærke en forskel på fra før du deltog i kurset til efter du har deltaget i det? Det kan jeg helt sikkert. Jeg kan mærke, at jeg har fået en større indre fred og ro, og jeg er blevet bedre til at kommunikere og fortælle om mine følelser, og være i nogle situationer, der er svære, fordi nu har jeg nogle rigtig gode redskaber til at håndtere det. Wow, det er jeg glad for at høre. Jeg er glad for, at det du fik ud af mit kursus. Så tak for din feedback, Helle.